Jeg undgår ham, fordi jeg ikke kan lide ham. Jeg undgår ham, fordi jeg ikke kan lide ham. Du kan ikke fuldstændig undgå straf. Du kan ikke fuldstændig undgå straf. Hun er lidt sindssyg, men fuldstændig harmløs. Hun er lidt sindssyg, men fuldstændig harmløs. At holde en harmløs hund lænket er uretfærdigt. At holde en harmløs hund lænket er uretfærdigt. Uretfærdige sjæle vil komme i helvede. Uretfærdige sjæle vil komme i helvede. Kun Gud kan befri din sjæl fra forbandelsen. Kun Gud kan befri din sjæl fra forbandelsen. Der var en forbandelse for kongehuset. Der var en forbandelse for kongehuset. Mine forfædre havde fra kongelige aner. Mine forfædre havde fra kongelige aner. Den person, der holder kraniet, er min forfader. Den person, der holder kraniet, er min forfader. Blåhvalens kranie vejer 600 kilo. Blåhvalens kranie vejer 600 kilo.